Emilie, og bag kameraet har vi Ida. Lige nu er vi ved Frederiksberg Hovedbibliotek, fordi der er sådan noget kulturdag. I dag vil vi så vise jer lidt om, hvad der egentlig foregår derinde. Jeg er her, fordi min niece Vika, hun skal optræde med sit kor lige om lidt her på scenen, så jeg er lige dumpet ind og sidder her sammen med min nevø Gustav. Hvad har I været med til at lave? Jeg har lavet en pyramide. Ja. Og jeg har lavet tårn. Du har lavet tårn? Ja. Hvordan fik I idéen til det? Vi blev inspireret af billeder. Ja. Jeg synes jo, det er et fantastisk materiale, fordi det er så let tilgængeligt. Man behøver ikke at finde en åben butik. Man kan gå ned i sin papcontainer, eller man har måske fået tilsendt noget i en papkasse. Og jeg tror lidt bare, at jeg så nogle flotte rør som det her. Og tænkte, det må man kunne bruge til noget.